Hej. Det er dig, Lady Gaga. Jeg har nogle spørgsmål til dig. Og hvad er det? Har du fået dig en ny kæreste? Ja. Hvad hedder han? Det hedder Buller. Han er bare totalt høj. Er han berømt på nogen måde? Ja, helt til berømt som Gustav. På den måde, som Gustav er, eller med noget andet? Med noget andet. Gustav, han er bare en totalt idiot. Hvad er han så berømt med? At han har mig som kæreste. Interessant. Det lyder rigtig godt. Hvordan synes du ellers, det går hjemme ved dig selv? Har du fået nogle nye dyr? Nej. Eller jo, jeg har lige slagtet det. Jeg har lige lavet en video. Nå, det er da også flot. Den har jeg set dig gå. Hvornår kommer dit næste album? Hvad? Hvornår kommer dit næste album? I morgen engang. Kan du synge lige sang for os? Nej, jeg hader at synge. Hvorfor er du så ekspert med musik? Det er jeg det heller ikke. Du laver da mange albums. Ja, jeg hader musik. Interessant. Her hører de lige sandheden om Lady Gaga. Nå, hvad er det sandt? Nej. Er du helt sikker på det? Ja. Ved du hvad, jeg kan godt lide at blive interviewet. Så derfor skal du kraftedeme interviewe mig lidt mere, ikke? Nej. Nej, det bestemmer jeg selv. Altså, Bare jeg er popstjerne. men du kan ikke lide pop. Nej, jeg hader. Eller stjerner. Det er jo stjerne. Perfekt. Det er nok derfor, jeg er popstjerne. Men du kan ikke lide pop. Og hvorfor kan du ikke lide pop? Jamen, jeg synes bare, at musik, det spilder tid. Det er tidsfordriv. Hvad så med ligesom skuespil? Skuespil. Jeg hader film. Aha. Hvad hader du ikke? Dig. Så du hader mig? Opmutter. Aha. Så du hader alt? Hey skat, hvis du ser med derhjemme, så lav lige bøffer, når vi kommer hjem. Okay? Må jeg lige spørge, hvis du så kun kan lide mig og Bubber, så kan du heller ikke lide dig selv? Jo, og mig. Jeg elsker mig selv. Jamen, Jeg synes, dit hår ligner et hip det er fra pænt. 80'erne. Det er en lidt trendhår. Jo. Du er bare ikke med på nogen. Vi har ikke flere spørgsmål til dig. Farvel, Lady.